Wow, Anders er top rank gang sammen med mig længere. Det er da vi nok ikke ret mange af mine kills en grund til, fordi jeg beder dig. Der var en midt. Her så godt. Hvad? For tak. Der er en second med her. En mere. Og 4 skud. damer. Fedt. Nice. Hvorfor wrecker vi dem her så meget, Anders? Jeg har 4 skud. Jeg har 6, og jeg tager 21. En arch. What the? Hvad? Hvad? Var der en der? Der er en arch. Tre skud, det er nok til at dræbe 2 raller. Fake flash! Det er en stor flash, det skal jo sige. Præcis. Plant, knub! Hvor stor er den flash, ja? Plant, knub! Er en fake plan. Don't do it. Jeg måler over bomben, så går jeg. Nej, bare vent lige indtil dør cirka, eller sådan noget. Bare hold målåen ude, Ralle. Bare spænd fed, den der. Vær klar med målåen. Oh my god. Du fucked. No! Bliert! Oh my. Dø! Allahu Akbar! Seriøst, det er jo klart, du topframer og sådan noget, sådan det der kan lykkes for dig.